Ja, jamen jeg tænkte at gå igennem et arrangement, som jeg har lavet af Æ Rømeser for strygekvartetten. Og Æ Rømeser, det er en sønderhoning, som er en traditionel dans, som kommer fra Fanø, fra Sønderho, den sydlige by på Fanø. Det, som der sådan, ligesom er specielt ved sønderhoningen, at der er mange, man kan sige mange ting, men en af de sådan, lidt unikke ting ved det, det er, at, at musikken typisk er i 2/4, og dansen går i 3/4. Så dansen er i virkeligheden en reminiscens fra en polsk dans, som kom til Skandinavien for nogle 100 år siden. Men musikken har så ændret sig. Så det er sådan en ret unik ting, vil jeg sige, i folkemusikken. Jeg ved i hvert fald ikke andre, jeg kender ikke andre traditioner, som har en forskel mellem dansen og musikken i forhold til taktart. For mig ser det ligesom sådan en haiku-digt, ikke? Altså den siger enormt meget med meget få midler. Alle melodierne er ganske simple, men har en masse karakter, synes jeg. Typisk så er harmonierne sådan ganske simple. Violinen har været det melodibærende instrument, og så har man måske spillet med harmonika eller klaver. Og nu vil jeg lige prøve at spille den her Rømeser sådan lidt mere traditionelt. Som sagt, så ville det nok have været en violin, som havde spillet melodien, men da jeg kun kan spille et instrument ad gangen, så bliver det altså lige på klaver her. Og det er altså sådan den lidt mere traditionelle måde, den vil lyde. Så sådan noget her. Ja, det er jo så det udgangspunkt, som vi har. Vi har en melodi, vi har nogle akkorder, som typisk bliver spillet, når man går til bal på Fanø. Og det er sådan nogenlunde, som jeg spillede det her. Altså, jeg har taget udgangspunkt i Peter Urbrand, som er en fantastisk spillemand fra Fanø, og hans bog, som hedder Tidsspillet her, hvor han noterer det nogenlunde sådan her. Og det er ligesom det forlæg, det udgangspunkt, som vi har. Hvad kan vi gøre ved det for at gøre det interessant på en koncertscene med de her fire instrumenter, som en strygekvartet har? Og der er jo en masse ligesom, værktøjer, man kan bruge i den sammenhæng. En ting er jo harmonik, og det har jeg ligesom brugt ganske meget. Jeg har ændret en del på harmonikken. Jeg har ændret en lille smule på formen på melodien. Jeg har tilføjet et mellemstykke og en outro for at fylde lidt ud. Og så har jeg også prøvet at ligesom dissekere melodien og analysere den. Finde ud af, hvad det er for nogle fraser, hvordan man kan understøtte dem bedst muligt. Og så var det jo den gode George Martin, som er Beatles producer, han sagde jo, at der er kun plads til to gode idéer i en melodi. Og det synes jeg er et ret fascinerende tanke. Det der med, at man bare overklistrer det med alle mulige ting, så dur det heller ikke. Så det jeg sådan tænkte lidt, det var, okay, jeg skal prøve at finde på et eller andet akkompagnement til den her skønne melodi. Og det blev så til en rytmisk figur, eller et rytmisk motiv, som er simpelthen bare tre toner, som også starter det hele. Og det er en rytmisk figur, som siger jam, bam, bam. Og jam, bam, bam. Så det starter langsomt med den figur. Så det siger sådan her. Tak.
træder melodien ind lige så langsomt i første violinen. Helt solo. Der præsenterer jeg ligesom melodien for første gang. Så nu har vi præsenteret et akkompagnement, givet en slags fornemmelse for harmonikken og stemningen ved den her introduktion, og så også præsenteret altså det her rytmiske motiv, dum, bum, bum, som kommer igen flere gange i løbet af arrangementet. Så efter det her solostykke i violinen, så begynder akkompagnementet ligesom at tage form, så den siger... så A-stykket. Så kommer der et B-stykke, som i den traditionelle version har ligesom to dele, altså en lille del, som bliver repeteret. Der har jeg så taget den repeterede del ud, fordi jeg følte, det passede bedre. Så den siger... Og det er jo igen meget simpelt, et lille bitte motiv. Bare fire takter, simpelthen. Og så går vi så ind i C-stykket, og der kommer den første sådan rigtige sådan, rytme, eller sådan det første driv i musikken, kan man sige, hvor den siger... Og netop den her figur. På en eller anden måde er det en sådan et ret stærkt udsagn. Den går ligesom op og sådan rammer en toptone der på de her fire takter. Så der vil jeg gerne have lidt mere ro i akkompagnementet. Så fra at være... akkompagnementet ligge på en stationær tone, sådan så melodien får mere plads. Og det synes jeg egentlig fungerer ret, ret fint. Og så bliver det så gentaget. Sted, der har jeg så lagt et lille mellemstykke ind, som også kommer til at fungere som en outro. Og som sagt, så er det lidt for at fylde lidt ud tidsmæssigt, men det er også for ligesom, at skabe en kontrast til melodien. Så det, jeg har gjort, det er, at jeg har lavet sådan lidt mere sangbar, ikke lige så dansant linje, som ligger i bratschen, fordi at jeg synes, det var fedt, at den her, hele det her arrangement fik sådan sådan meget blød og lækker, sådan mellow klang. Og det er jo lige præcis det, som en bratsch kan. Den har det her sådan meget sådan lækre, sådan fløjlsbløde i det dybe register. Så der kommer simpelthen en melodi i bratschen, som siger... Så den er en lille smule mere sangbar, så man ligesom kunne synge det. Netop for at give kontrasten til det her mere sådan drevne, sådan dansante. Og under det, så har jeg så lagt et cello-akkompagnement, som har den rytme, som jeg beskrev i starten. Thank you.
Og så introducerer jeg også et lidt mere aktivt element, hvor anden violin siger. Sådan nogle 16 dele, som også giver en lille smule af det her drev. Jeg kan ikke spille det hele, alle tre stemmer på klaveret samtidig. Der må man gå ind og høre arrangementet. Efter det her mellemstykke, hvor brassen får en lille feature, så kommer melodien tilbage. Og den her gang med det her gennemgående motiv i celloen. Og så videre. Så der bliver det for første gang, alle tingene falder ligesom sammen, både harmonikken, det rytmiske element og altså melodien. Og så bliver melodien spillet igennem en gang, og jeg har prøvet at give en masse plads og rum i arrangementet, sådan så alle ikke spiller hele tiden, men at alle ligesom får mulighed for at vise noget. Derfor kommer melodien både i anden violin og bratsch, og celloen får også et par takter, hvor den spiller melodi. Og i virkeligheden har jeg prøvet at lave arrangementet sådan rimelig transparent og let i det. Fordi det føler jeg egentlig passer rigtig godt til netop den her melodi. Og ja, så slutter det med det her sidetema eller mellemstykket igen, som bliver en slags outro, som fader ud lige så langsomt. Den kommer 4 gange i alt, og det slutter så med, at vi alle sammen spiller det her rytmiske motiv. På den måde så ender det ligesom ud i ingenting, som sandkorn fra stranden i Sønderho, som ligesom bare sådan forsvinder i hænderne. Så ja, det var jo lidt en gennemgang af mine tanker omkring det her arrangement.